I'm Camilla, doing the 15.4 scale version in the open, and I'm in the European region. And for the cleans, I have a 10 kilo plate and a 15 kilo bar, and a 10 kilo plate on the other side. For 30 kilos. Yeah. No, sorry. 35 kilos! Sådan. And for the push press, I have a 20 kilo bar and two 5 kilo plates. For 30 kilos. Og du har tiden, Jannik? Ja. Okay. Jeg gør klar. Ja. 10 seconds. Når Camilla starter, starter jeg. Og er du med mig hele vejen i samme 14 minutter? Jeg vil prøve. Ja. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, nu husk at rette ud i hoften. Jeg er på 30. Sådan. Ja. 10. Perfekt. Husk at rette ud i den hofte, inden du slipper den igen. Okay. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Pause. Er pause? Jeg er på 35. Go. Der kan du se, Jan kommer der og rent. Kom nu. Husk nu at rette ud i den hofte. Ja. 3, 4, 5. Ja. Godt. Det er fint det der. Seks, 7, 8, 9. Sidste. Godt. Smukt. En lille pause. To, 3, 4, 5. Halvvejs. Så er det ikke godt til. 60. 6, Jeg skal op til 150. 7, 8, 2 sidste. 9, Og så. 10. Flot tid. Det er flot tid. Flot tid. Godt nok. Du har halvvejs. Du skal nå 4 runder. Kom nu, Camilla. Den her det er de værste. Og der er masser af tid nu. 50 går i gang. 50 går i gang. Kom nu. Sådan, ja. Så kører vi. Og jeg har roet 900 meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Husk, du godt må dippe under dem. Du skal bare huske at rette ud. 23 går i gang. Kom nu. Kom med et godt dip under dem. Og så rette ud i hoften. Og 3 gange, ikke også? 6. Mange 50 før på 100. 7. 8, 9. Sidste. Kom nu. Flot. Flot, flot. Måske, altså i virkeligheden skulle der være en person inde i. Jeg tror, jeg roede halvdelen af en væg i bare. Kan du sidde ved spejlet?
Når jeg roede 150. Ja. Og jeg roede 1000 meter. Hold da, det er sådan en kilometer. Sejt. Wow. Du må ikke rykke dig mange centimeter til højre. 2, Så hvis jeg kommer op på 2000 meter. Kom så. 3, Nu må jeg. Op på 150. 4, 5, 6, 7, 8, 2 sidste. 9, sidste. Flot. Det der, Camilla. Jeg kan ikke høre Jannik. Du kan, mand. Kan du spise en jækkebar? Ja. Så kan du også komme med. Hvad siger du? En jækkebar. Du er på gang med 4 nu. Masser af tid. Jeg kommer op på 100. Og hvis jeg har flere kræfter, Ja. så går jeg 50 mere. Okay, godt. Og vi træner ellers siger, hun savner os lidt. Er du kommet hjem nu? Nej, hun er ikke hjemme nu. Nej. Men altså kommer hun hjem i dag. 2, Du så ikke gå hjem 3, til. 4, 5, Godt, Camilla. 6, Det er så godt. 7, Det er super flot. 8, Det er rigtig godt ud. Kom så. 9, Sidste. Kom nu. 10. Flot. Rigtig godt. Jeg må ikke Jeg give har plads rodet ved. mere end 1000 gange. Nej, det må du udstikke. Du må ikke holde. Jeg er oppe på 59. Så, sidste tur på 4 runder. Kom så. 2 minutter. 60. 2, 1, nu. 1, Træk vejret, træk vejret. Bare smid den, der er ingen grund til at holde. 2, 3, Kom, Camilla, det ser godt ud. 4, Ja. 5, 6, kom nu. Sidste 4, kom nu. Sidste 4, kom nu. Der er mange tubier. Ja. 7, Kom. 8, 9, sidste. 1,65 Jannik. Godt. Er du 65? Sådan. Har jeg så ikke rodet halvdelen nu? Når du når til 75, så er du rodet halvdelen. Det er kun plus. Det er plus nu. 4 omgange om målet. Det er kun plus ting. Plus omgange. Det Bare er lige ro den først. Det vil faktisk være altid. Kom så. Og jeg har Kom nu, snart kom nu. rodet 1 kilometer. Nej, 2 kilometer. 2, 3, Det er lige så hårdt. 4, 5, 40 sekunder tilbage. 7, 8, Ej, kom så! No rip. kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Kom så. Yes. 9 Husk lækkerne. og 10. Flot. Ja! Bare lige 5 sekunder. Skal vi have på stykker. Der er ikke særlig mange, der når det af. Kom nu. 10 sekunder. Ja! 1. 2. 7, 6, 5, Kom så, bliv væk, Camilla. 4. 3, 2 sekunder tilbage. Kom nu. 5. Ja! uha. Siger du? Hvor siger du uha? Camilla ikke har fået tid på fat i endnu.